to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en forfatter. Ja, faktisk er han lokal forfatter. Han flyttede nemlig her til området for ganske få år siden. Hans navn det er Morten Remer, og velkommen til, Morten. Tak skal du have, Stig. Og du bor faktisk her i området i dag. Du kommer over fra Djævleøen, som de lokale vil sige, fordi det kan man jo selvfølgelig høre på vores spor, og jeg også gør det. Men hvordan er du faldet til over? Jamen altså, jeg faldt rigtig godt til det Viborg, jeg flyttede til, og det er jo en fantastisk by på mange måder, historisk by, og meget inspirerende for mig som forfatter, og også som musiker, men specielt som forfatter at komme til sådan et sted, og så har byen taget godt imod os, min kone og vores tre børn er faldet godt til, synes jeg, og jeg spiller med på et superveteranhold, fodboldhold, og jamen, jeg synes virkelig, det har været en rigtig beslutning at flytte over. Og altså, hvad ligger bag sådan, altså du er jo københavnerdreng, kan man sige, eller sjællænder i hvert fald, ikke? Du boede i Helsingør en del år i hvert fald, og du boede i Frederiksberg. Ja. Men hvad er det, der får jer til at træffe den beslutning, at I vil herover? Er det bedre tid til at sidde og skrive? Det kan du godt sige. Altså, jeg var jo begyndt at skrive, mens vi boede i Esbjerg. Men det var simpelthen, vi skulle have noget mere plads. Vi boede et lille bitte superhyggeligt rækkehus på en dejlig vej, og der væltede med børn. Men der var ikke plads til os. Det var kun 108 kvadratmeter. Det er ikke nok, når man også har tre unger, der har gang i. Og vi har familie herovre, og vi har kommet rigtig meget i Viborg på grund af svigerforældrene og sådan noget. Og ja, så vil jeg sige, huspriserne er også lidt anderledes. Så vi tog simpelthen springet. Altså, vi kunne godt have flyttet til et større hus i Esbjerg omegn, men så skulle vi så langt ud, at vi skulle køre børnene til og fra skole og fodbold og venner og sådan noget. Og det synes vi ikke ligesom var ideen. Og jeg skal bare bruge en computer til at skrive, til at lave musik i princippet. Og min kone er uddannet fysioterapeut, så det er jo sådan noget med, hun har jo sundhedsfaglig uddannelse, så der er masser af muligheder. Hun fik også ret hurtigt job, da vi var flyttet til Viborg. Så. Og det har vi ikke fortrudt. Så det er dejligt. Ja, det er meget dejligt. Ja. Og du får tid til at skrive, for jeg ved, du er lige blevet færdig med en helt ny krimi. Ja. Om vores gode ven Jakob Fink. Jeg kan se, skuldrene er helt nede nu. Er det sådan, når man er færdig? Det har det været med den her, fordi det er jo så, det er jo trilogien, det er den afsluttende, det tredje ben af Jakob Fink-serien. Og den har været hård, fordi at det har været corona. Og det har virkelig været med skolebørn hjemme. Og det har bare været en helt anden. Jeg har slet ikke haft den ro til det. Og den har været igennem tre gennemskrivninger. Det har jeg aldrig prøvet noget før. Altså, og har måttet lave om på ting, fordi at der var ting, jeg ikke havde. Det, jeg troede, jeg havde forberedt ordentligt, havde jeg ikke forberedt ordentligt. Og måtte begynde forfra med nogle ting. Men nu her, for det, jeg tror, det er ikke mange dage siden, der fik jeg simpelthen at vide, at redaktøren nu er den er sendt til korrektur. Og det er sådan her, fordi det har taget over 2,5 år, og jeg plejer ikke at være mere end et år om en bog, helst ikke. Så. Og det her med at skrive sådan en bog, for lige at lade os lige tage det. Nu er det Timofibo, at du skriver, og det vil sige, det er selvfølgelig lydbogformatet og e-bogsformatet, man har fokus på. Er det sådan, at du er i daglig eller næsten daglig kontakt med redaktøren? Er du skriver et kapitel ad gangen, eller skriver du hele bogen, og så sender den ind? Altså, det er jo i princippet det, der har været modellen, når du skriver til en lydbog, og specielt Timofibos, den filosofi, de har omkring det, hvor man kan sammenligne det med, at du skal bygge sådan en lydbog op i 10 afsnit, og en udgivelse kalder de også en sæson, ikke? Altså, det er jo virkelig bare et bog, kan man sige, ikke? Men det giver også en bevidsthed om, at du skal skrive i et ligesom, det er en anden berettermodel, hvor du hele tiden skal, der er nedslag hele tiden, og der er, du skal få lyst hele tiden til at læse mere. Og det er ret interessant at arbejde med, synes jeg i hvert fald, fordi at det holder mig vågen i mit skriveri, ikke? Og i min disposition, altså min synopsis, der har jeg, altså man har jo set andre forfatteres kæmpe store plancher med tidsforløbet og scenerne og sådan lignende, og det bruger jeg også. Og
Og der har du altså ligesom, der kan du ligesom sige, at vi har de her 10 episoder, du skriver i. Det kan så i bund og grund bestå af 60 scener, det vi i en bog ville kalde kapitler, ikke? Så det er bare lidt en anden måde at kalde det på, en lidt anden terminologi, og en lidt anden måde at anskue det på, men i bund og grund er det det samme. Og den, men forskellen ligger meget i kontakten til din redaktør, som jo så har været begrænset for mig på grund af corona, fordi det har været sådan meget spredt, og hun har været forhindret, også på grund af corona, de har været sendt hjem, hun har ikke haft adgang, de har haft en masse forsinkelser på mange af deres opgaver, ikke? Eller udgivelser. Så det har været lidt mere frustrerende dengang? Ja, det har været meget frustrerende, og både for hende og for mig, fordi jeg har måske også skrevet rigtig meget og været rigtig glad for det, så har jeg fået tilbage og sagt, ved du hvad, du skulle gå ud en forkert tangent her, ikke? Du ved ikke, men jeg synes, ja, men bla bla, jeg har aldrig diskuteret så meget med en redaktør før, men og det er sundt, fordi det er jo igen det der med, at det er jo min bog, det er min fortælling, min historie. Jeg skal jo have ejerskabet. Så der var hun jo klog, og hun ved jo godt, at hun skal jo ikke give mig en masse idéer, men hun skal inspirere mig. Og det gjorde hun så. Så gik der en måned, hvor jeg gik og pyntede på det, og fandt så en løsning. Jeg tænkte, det er faktisk bedre. Og det er ikke noget, jeg bare siger. Men jeg blev faktisk rigtig glad for den løsning, fordi det var mere i tråd med... med Jakob Fink og hans, hvem han er i virkeligheden. Ja. Og nu hvor du siger Jakob Fink, så ja. Synes jeg også, det er på sin plads. For der kan jo sidde seerne ud, sandsynligvis ikke, men der kan jo sidde en eller to, der ikke har læst dine bøger endnu om Jakob Fink. Ja. Så hvis vi sådan lige laver en headliner på den, kan du gøre det sådan? Jamen, Jakob Fink starter sit krimiliv i den første, som hedder Skyggemor. Hvor hans baggrund er, at han er simpelthen blevet sendt tilbage til start, fyret fra sit arbejde som profileret journalist i Danmarks Radio. Kæresten skider, hun orker ham ikke mere, fordi hun orker ham bare ikke mere. Fordi han er sådan en, der kan på sit arbejde kan handle og reagere, men i privatlivet, der står han stille, og nu gider hun ikke mere, så hun skider. Og han ender op i Helsingør, hvor han kommer fra, hvor jeg også kommer fra. Og får en chance på den lokale sprøjte. Annonceavisen? Ja, nærmest ikke. Og man skal gå op og dække åbningen af et flygtningscenter op i Helsingør, som jo også i virkeligheden har været, altså det gamle sygehus deroppe, var jo selv blevet brugt på et tidspunkt til at modtage flygtninge fra Syrien. Og jeg har selv været deroppe med fodboldklubben, med tøj og legetøj og sådan noget lignende, og det var en trist oplevelse, og rørende, og det påvirkede mig virkelig. Og det var også en af grundene til, at den historie, jeg fandt på, synes jeg skulle have sit udspring deroppe også. Med de skæbner, der er deroppe. Ja, og der kan vi bare sådan kort ridse over sige, det er noget med nogle flygtningedrenge, der forsvinder. Ja, der er en, der er specielt en. Og Jacob blev involveret i det, fordi han holdt meget af den ene dreng, han skal lave det interview. Han vil gerne tilbage på den der store scene, som den der store journalist, han var, så han kan se, der er en virkelig god historie, den her unge knægt, der er flygtet hele vejen op alene, og der har ligget under en lastbil, ikke, op igennem Tyskland og kommet til Danmark og sådan noget. Ikke? Og den vil han godt lave, men så den dag, de skal mødes, så er han væk. Dagen efter han forsvinder han. Og der er jo, den gang, der havde de jo ikke styr på flygtningen på samme måde, som man måske har i dag med det, der sker i Ukraine. Og de vidste jo ikke engang, hvad de hed, eller hvor de kom fra. De vidste nogle gange, de havde ikke noget CPR'en, eller de havde ikke noget identitet, papir med. Og mange af de her unge mænd, primært mænd, forsvandt jo. Nogle af dem rejste videre om natten til Sverige, til familie. Nogle tog tilbage til Tyskland, men der var også nogen, de ikke vidste, hvor tog hen. Og det var der, jeg tænkte, der ligger en hvad historie. Sker der med dem? Ja. Hvem er de, og hvorfor forsvinder de? Og det er det, der sker i den første, kan man sige. Ikke? Ja. Den første, man kan tage fat på, hvis der er. Ikke? Og han kommer ud for lidt af hvert i den her bog, må vi erkende. Og han bliver lige pludselig, det må vi sige, han kommer i hvert fald videre til bind nummer 2. Og hvad er det, der sker i bind nummer 2, sådan kort fortalt? Det er jo, han gennemgår en operation indledningsvis. Ja, han er jo diabetiker. Ja? Og det har jeg ikke gjort for, at han skal have et benspænd. Det er fordi, at det faktisk er en del af, også i Skyggemor, har det en ret essentiel rolle i plottet.
at han er diabetiker. Det har det også i toren. Det hjælper ham lidt på vej, kan vi godt røbe. Ikke? Det må man sige. Og så er skalpel, som er toren. Ja. Der indleder du lidt med, det kan vi godt sige, han indleder lidt med at blive opereret. Ikke? Og det er et eller andet sted, det der bliver blottet på, på historien. Ja, fordi han bliver forelsket, jeg vil lige sige, i etteren bliver han jo forelsket i en kvinde, som så forsvinder. Og ja. Så vil jeg ikke sige mere. Og i toeren, der har han så en kæreste, som han sådan, de der kærester. Det er ikke altid lidt. Nej, det er ikke altid lidt. Og hun er sygeplejerske, og så skal vi ikke sige så meget mere om det. Nej. Men det har også noget at gøre med, at grunden til, at jeg blev inspireret til det, var blandt andet, at Viborg Sygehus har en af de bedste dialyseafdelinger i landet. Så det var oplagt, at når han nu er diabetiker, og der kan du godt få nyresvigt, få problemer med nyrene, at du kan ende op med, at skulle have en transplantation. Og så det blev lidt emnet. Det er det, han får. Og han bliver nysgerrig på donoren. Det kan vi også godt tillade os at røbe. Men hvad er træerne altså? Det er så den afsluttende del, som du lige har skrevet fat. Ja. Og den skal vi selvfølgelig snakke mere om på et andet tidspunkt, synes jeg. Men der er han altså i gang igen. Og der er jo sket noget i toeren, som gør, at der, hvor han er i træeren, der, hvor den starter, der har han fået arbejde for en rig advokat i byen, som gerne vil have skrevet sin memoirer, kan man sige. Ikke? Så han bliver ghostwriter for ham, fordi han har rigtig meget brug for penge, fordi han skal noget. Men så bliver han slået ihjel, den her advokat. Og for den måde bliver han involveret i det. Og historien hedder Mestermanden, og det kommer fra, at Mestermanden i Viborg i middelalderen var byens bøddel. Og det er ikke kun i Viborg. I de større byer, der havde de hver deres egen bøde. Det er Mestermanden? Mestermanden, simpelthen. Okay. Hvordan pokker fandt du frem til sådan et ord? Det kom frem, at jeg ville kigge på byen. Viborg er på mange måder den jyske hovedstad helt tilbage fra 800-900. Og har været handelscentrum fra nord og syd. Og det, der hedder Snapstinget, Snapstinget, det var det sted, man mødtes i Viborg en gang om året. Handelsfolk, grever og baroner, og fordelte, handlede og lavede love og aftaler. Og så kom der gøjlere og småfolk til, eller ikke småfolk, altså det var et leben, ikke? Og der er jo det, der hedder middelaldermarkedet i Viborg, som ikke er en del af Mestermanden plottet, men det er jo i virkeligheden en renaissance af det, man ligesom genoplever med, hvor de kom til byen. Ikke? Okay. Og Mestermanden, han sørger for at hugge arme og ben og hovedet af folk, der havde forgrebet sig på loven. Og her gik jeg rundt i min naivitet og troede, det bare hed bødel. Det er det godt, jeg blev klogere af, Morten. Ja. Men Morten, vi skal også snakke om noget andet. Vi skal jo også lidt tilbage til at finde ud af, hvad det egentlig er, der gør dig til forfatter, og hvor den inspiration kommer fra. Fordi, som nogle af serierne sandsynligvis har bidt mærke i, ham her, Morten, har vi set et eller andet sted før. Han plejer at synge et eller andet om Jonathan, der aldrig må give op og alt det der. Det kommer også frem en dag. Men hvis vi sådan lige hopper tilbage til begyndelsen, som man siger, det der med at skrive, altså har det altid ligget til dig, altså også i skolen, fordi du har skrevet sange, det er noget helt andet, men det der med at skrive stile og den slags, har det ligget til dig? Du havde en far, der trods alt kunne skrive en del bøger. Det må man sige. Altså, nej, det med at skrive i skolen, det var ikke noget, jeg lænede mig op af særlig meget, men min far var jo krimiforfatter i 70'erne, eller slut 60'erne og op til starten af 80'erne. Og en af de gode, en af dem, der var anerkendt og fået priser og sådan noget. Jeg har læst nogle af Han har også fået filmatiseret en af sine bøger, det parallelt i, med Buster Larsen i hovedrollen. Og så jeg var vokset op i et hjem, der var pakket, altså væg til væg bøger, ikke? Altså, og min far var meget også interesseret i science fiction, så jeg tror, jeg har læst alt, hvad der er udgivet af science fiction, både på dansk og engelsk i mine unge dage. Jeg kan ikke huske noget af det mere, men jeg kan huske alle mange af forfatterne og sådan lignende. Og så selvfølgelig også en del krimier. Men det var ikke noget, der var... Det var ikke noget, jeg tænkte over. Men du havde lagt mærke til, at din far sad foran... Du havde skrivemaskinen dengang. Ja. Skrivemaskinen, sådan set, fuldt opslugt. Og han fik elektrisk, så begyndte det at gå stærkt. Ikke? Ja. Og han havde den her kæmpe store hessian, også nærmest lige så lang som den her væg er, hessian-tavle med hans research. Og det var jo ikke...
Der var ikke noget Google eller noget, vel? Hvad gør du egentlig i dag, må jeg så lige tage? Har du også en stor Asian-tavle siden derinde? Nej, det har jeg ikke, men jeg har to store skærme. Okay. Nå, tilbage til din far. Ja, men det var sjovt, fordi der så jeg jo hans research. Det var jo et kort med pile og nåle i, og fotostater. Han havde købt en kopimaskine. Så lånte han bøger på biblioteket. Han var også ude og rejse nogle gange. Og havde nogle opslagsbøger. Han havde for eksempel kriminalteknisk håndbog, som jo er en no-go for almindelige civile mennesker, ikke? Men så er en politihåndbog, som jeg ikke måtte se i, sagde han. Hvad jeg så gjorde, selvfølgelig. Jeg fandt den, ikke? Og det var jo der var nogle gruefulde billeder i, af folk, der var blevet hugget og stukket og skudt og i og sådan noget. Så den holdt jeg op med at kigge i ret hurtigt. Så han var jo sådan old school research, ikke? Analog, kan vi jo kalde det, ikke? Der var ikke andre muligheder dengang. Nej, og men han var meget omhyggelig. Hans arbejdsproces var meget, han var meget disciplineret. Han stod sent op, så startede han kl. 12, og han gik i seng kl. 24. Men det her med at skrive, ja, for at vende tilbage til dig, Morten, det kom jo først langt senere for mig. Altså vi er jo mange år frem. Altså hvad er det, der gør? Altså fordi man kan sige, du har gang i karrieren, du har lavet mange ting, P1 og børnetv, og du optrådte back to back og solokarriere og sådan ting, og inden for musikkens verden. Men hvad er det, der gør, du tænker, okay, jeg skal skrive en bog? Jamen det er simpelthen af nød. Det er fordi, at jeg i en periode på, eller en lang tid, jeg interesserede mig rigtig meget for film og fortællinger generelt. Og jeg gik og arbejdede med manuskriptidéer, altså idéer til film og sådan noget. Og jeg kendte nogle filmfolk og snakkede med dem, og der var en, som han hjalp mig lidt med at kigge på mine idéer og synopser og fortælle lidt om branchen. Og jeg endte også med at have et møde med en af de store filmproducenter, som rigtig godt kunne lide min historie, og sagde, vi kan bare ikke lave den i Danmark, fordi der er ikke nogen, der vil se sådan en film. Du skal have en fransk producent til at lave den. For det var sådan en film noir, kærlighedsdrama, surrealistisk. Måske ville Lars von Trier synes, den havde været fed, for den var meget underlig. Men der indså jeg også, at for at lave en film, så skal du have overtaget en producent. Han skal ud og finde 100 millioner, og der skal overtages nogle nogle manuskriptforfattere, der skal overtages nogle instruktører. De skal alle sammen være hot shit, fordi ellers er der ingen, der gider putte penge i dem og sådan noget lignende. Og så tænkte jeg, okay, der skal 10.000 mennesker til at lave en film, og det tager 5 år. Og det er et meget lille nåleøje. Der skal én, og det er et nåleøje. Og der skal én til at skrive en bog. Og det kan måske tage et år. Og så fik jeg den her idé. Tænk, nu prøv at skrive. Jeg kan ikke skrive. Jeg aner ikke, hvordan man skriver en bog, tænker jeg. Så nu skriver jeg bare. Og så havde jeg lige en grov idé om, hvordan det skulle starte og hvordan det skulle slutte. Og alt det der midt imellem, det havde jeg ingen idé om. Og så startede jeg bare med at skrive. Og er det den, der blev til amok? Den blev til amok. Ja. Og det sjove var, at inspirationen kom til den historie, kom faktisk af nogle forskellige ting, men jeg var med i Masterchef i 15, eller jeg tror det var 14 eller 15, hvor jeg helt mirakuløst blev nummer 5 ud. Og jeg kan ikke lave mad. Og jeg skulle sige, at jeg har kone sat dig selv med siden. Jeg kan ikke lave mad, men der var altid en, der kvarede sig mere end mig. Og så var det, jeg fik den her idé, og de der kokke bag scenen på Masterchef, de sagde, at det var en vanvittig branche, ikke? Og det var derfor, der var en, han arbejdede på en café ude på Amager, fordi sammen med en kammerat, der havde det. Og der var ikke noget af det der hysteri og panik og kaos og primadonna og divaer og sådan noget. Og skrigeri, vel? Og så tænkte jeg, at jeg vil skrive en bog om en stjernepsykopat, ikke? Og nu har jeg jo så senere fundet ud af, at man skal kun skrive om noget, man ligesom kan identificere sig med. Og tænker, jamen, det kan jeg godt. Jeg kan godt forestille mig det her. Fordi så kan man udleve de der... Hvad kunne man absolut ikke forestille sig, hvordan man skulle opføre sig over for nogen? Ikke? Og det var simpelthen det, der gjorde, at da jeg ligesom fik skrevet de første 100 sider, da jeg skrev 100 sider, tænkte jeg kan godt skrive en bog. Ikke? Det kan godt være, at der er ingen, der vil læse den, men jeg kan faktisk godt skrive min historie. At den så... fik afslag nogle steder. Jeg var lige ved at få en aftale på politikken, men de sprang så fra, ikke? Og jeg tænkte, det var en ret god start. Ja. Men så kom jeg på et fint lille forlag, som satte rigtig mange røde streger.
Nej, det passer ikke. Jeg havde faktisk en kollega på DR, som læste igennem, som var psykedansk, hvad hedder det, magistergrad i dag. Ja, hun var virkelig dygtig. Hun gad godt lige læse det igennem, og jeg har aldrig set så mange røde streger med det. Og du fik selv lov til at sidde rart. Det var helt vildt. men jeg må så sige, at jeg har læst den, og jeg synes, det er en fornøjelig og fantastisk bog. Det er blevet en sjov bog. Sjov bog, og netop det der med, det er nogle personligheder, kan man sige, så det er virkelig godt igennem, så man kan sidde og morse over, når man læser den i hvert fald. Ikke? Ja. Det tror jeg også, for historien er jo anderledes dramatisk. Yeah. Men ganske kort handler den bare sådan omkring de her to kammerater, hvor at den ene laver måske en lille fælde for den anden, og han det går i hvert fald galt for den ene, ja, kommer galt afsted og ryger et spjæld i Tyrkiet for narko. Og den anden, og de skulle lave den her restaurant. Og var det ikke Thailand? Ja, Thailand jo. Ja. Det er så lang tid siden. Og så har vi ham her, masterchefen, der kører så højt op, ikke? Bare sådan ganske kort. Ja, ja. Men summa summarum kan man sige, at arbejdet med amok, at det der gælder blød på tanden til at fortsætte. Ja, i den grad. Ja. Og så skulle du ligesom finde på noget nyt, og du laver så Martin Rømer bøgerne, kan man sige. Ikke? Ja. Det er det, du tager fat på efterfølgende. Ja. Og der er du så begyndt at få noget system på, hvordan du vil skrive dem. Der tog jeg den store tur med Excel-arket, kan du sige. Ikke? Med at jeg faktisk... der var plottet det primære i første omgang. Fordi jeg fik den her idé, så jeg tænkte, den her, der har jeg alle de der ingredienser i en historie, hvor man forhåbentlig ikke har en fjerneste idé om, hvem der har gjort det, før til allersidst. Men at når man læser tilbage, hvis du kigger tilbage igen, så kan du godt se, hov, det giver mening det her. Ikke? Så der var jeg i Excel-arket, og der lavede jeg faktisk... hvad der skete halvt år før bogen starter, som er baggrund for det, der sker i bogen, der lavede jeg simpelthen detaljeret, nærmest fra uge til uge, hvad der skete. Så jeg hele tiden vidste, hvad den, der havde gjort det, eller gjorde det, hvad baggrunden var og hvorfor. Fordi så var det meget lettere for mig at handle og reagere som vedkommende. Og det tror jeg er essentielt, at man kender nogle af sine hovedpersoner helt ind til benet. Eller lærer dem at kende, mens man skriver det. Fordi jeg tror ikke, man kan lære at kende dem helt ind til benet. Fordi i skriveprocessen sker der en masse ting, hvor du skal tænke, det har faktisk ikke tænkt over, hvordan vil min hovedperson reagere her? Du har fået skrevet dig hen et sted. Og så skal man ligesom lige sætte, hvad vil være? Jo, men så gør han det her. Og så finder hun, nej, det gør han sgu ikke alligevel, fordi det ville han jo ikke gøre, fordi det er jo sådan moralsk, ville han jo ikke. Og så jeg tænkte, hvad hvis han nu gør det? Hvorfor gør han det så, hvis han gør det? Jamen det vil han gøre, fordi det er faktisk rimeligt, det er faktisk ret fedt, han gør det, måske alligevel. Det er ikke. Fordi så åbner man op for en det kan også være overraskende for læseren, at opleve en karakter lige pludselig gør noget andet. For det åbner op for, at det er et helt andet menneske, man har troet. Du ved også, du kan være sammen med folk, du kender, og så finder du ud af, at de i færds fritid kan lide at gå i dametøj, ikke? Jamen altså, det er jo fair nok, ikke? Ja. Men den havde du ikke lige set, vel? Men sådan er vi jo også som mennesker. Vi har jo nogle hemmeligheder, noget inde i os, som vi holder for os selv, eller som vi aldrig lever ud, men måske gør vi det i en presset situation. Noget helt andet. Ja. Morten, du er en travl mand. Du laver mange ting. Du læser faktisk også lydbøger ind, jo. Også dine egne. Ja. Og du laver stadig ikke musik. Både med dig selv, men også med andre. Ja. Har du struktureret det der med at arbejde med bøgerne? Altså, hvordan får du tid til det? At skrive bøger? Jamen, jeg er jo så heldig, vil jeg sige. Eller jeg er kommet i en situation, hvor jeg... spiller i weekenderne. Og så har jeg sådan set hverdagen til min egen disposition. Og jeg prøver at være meget struktureret. Min kone synes, jeg arbejder for meget, så nu har jeg faktisk lige aftalt, at jeg holder fri om onsdagen. Og så ved jeg godt, hvad jeg skal lave. Har konen så også fri om onsdagen? Nej, det har hun ikke. Nej, desværre. Gider det bare så. Nej, fordi så er der en masse huslige praktiske ting, som skal gøres. Og det, sådan er det bare. Men ellers så er det jo mandag fra klokken, altså det er ungerne i skole, uden at gå med hunden, klokken 9 kan jeg faktisk sætte mig.
og frem til klokken 2:30. Så kommer ungerne hjem igen. Men det er rigeligt. Og skal du være inspireret, eller kan du skrive, selvom du ikke lige har inspiration, når du sætter dig? Jeg skal skrive. Så altså, det er også en af de der mantraer eller dogmer, som jeg lærte tidligt. Du skal skrive, selvom du ikke er oplagt. Og så du skal hele tiden efterlade din skrivning, uden at du er færdig. Men du ved, hvad du skal skrive næste dag. Og det er bare et super godt... Jeg har aldrig... Jo, der er et par gange, hvor jeg sagde, jeg gider ikke skrive i dag. Men det har ikke været inspiration. Det har bare været, nej, det gider jeg ikke. Og det er jo også lækkert at kunne sige det. Men ellers så er jeg meget disciplineret. Altså, jeg sætter mig ned. Jeg orker ikke. Men... Nå. Det var en mørk og kold aften. Du ikke. Og så lige et par linjer hen. Bum, så er jeg i gang. Så er jeg inde i det. Og så nogle gange, så har jeg sådan siddet overrasket. Tænkt, det var da utroligt. Jeg har skrevet 12.000 anslag, ikke? Og jeg troede bare ikke, jeg ville få skrevet én linje i dag, ikke? Så har jeg fået skrevet et eller andet og fundet på noget, og går derfra med armene op, ikke? Og det er det, jeg ved, jeg kan huske. Det er ligesom at spille en fodboldkamp, ikke? Det her med at være blevet forfatter, som jo er en ensom job på mange måder, altså har det givet dig en ny dimension i livet? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi det har det faktisk. Altså det synes jeg. Fordi at jeg er en has-been i musikkens verden, kan man sige, som artist, ikke? Fordi back-to-back, det er jo noget fra 80'erne og 90'erne, og der er nostalgi i det, og vi spiller helt vildt mange jobs. Folk vil rigtig gerne genopleve deres ungdom, eller de vil bare gerne høre noget fra 80'erne og 90'erne, ikke? Og det lukrerer vi stort på, ikke? Men det der med at udgive noget ny musik, ikke? Jeg er 61 år i dag, altså, jeg kan godt udgive, jeg laver nogle soloting en gang imellem, som kommer ud på P5, når de gerne vil. Ikke? Så det der med at have en karriere som udgivende og indspillende solister og sådan noget, eller band, det er bare et... Der sker jeg sgu ikke så meget, vel? Men nu er jeg jo en af de nye unge i bogverdenen, ikke? Og der er de jo ligeglade med, om du er 20 år, eller om du er 120 år, ikke? Hvor der er det jo ikke i musikbranchen i dag. Den er jo, du skal helst ikke være meget end plus 30, så er du halvspændende, ikke? Og sådan er det. Og sådan har det jo altid været, må vi så konstatere. Sådan har det altid været, ikke? Og jeg kan godt sidde og blive forarvet, når jeg ser et eller andet, og så siger en af mine gode venner, Lars Kjedegaard, for et forfatter, siger, Morten, lad nu de unge mor sig, og han har jo så evigt ret. Ja. Så, men det har virkelig givet mig et pust, altså jeg føler mig, jeg er ny, det er grønt, det er også ny, det er lukket ud på en ny mark med frodigt græs og bare gå til den, ikke? Altså. Og masser af nye kollegaer. Ja, og det er enormt spændende. Men Morten, vi begynder at nå frem til vejs ende. Tiden har det med at flyve afsted. Og et afsluttende spørgsmål. Du valgte at skrive krimier, men kunne du også godt ende ud i at blive til andre ting undervejs i fremtiden? Romaner? Historiske romaner og biografier? Ikke historiske romaner, heller ikke biografier, tror jeg. Men jeg kunne godt, hvis jeg får en historie, som jeg ikke kan lade være med at fortælle, jeg bliver nødt til at sige, det jeg godt kan lide ved krimien, den har nemlig, den er svær at skrive en krimi, fordi du har den her menneskelige fortælling, it's all about the who, og så har du den her gåde. Og det er den der kombination, jeg virkelig godt kan lide. Så hvis man kan lave en, altså thrilleren har jo it's all about the who og noget gåde, som ikke nødvendigvis er med en masse drab og sådan noget mor og sådan noget. Så ja, det ved jeg ikke. Det kan godt være, altså hvis den rigtige historie dukker op, så kunne det godt. Men jeg har altså en hel del krimier. Der mangler at blive skrevet. Og specielt en helt ny en, som har været rigtig sjov research på, det er jeg ikke færdig med, men der har jeg selv måtte stå model fysisk til noget af researchen. Men det er en historie, du må få en anden gang. Ja, og vi må tale lidt mere omkring research. Vi kunne ikke nå det hele i dag. Men det har været en fornøjelse. Ja, men det er mig, der takker for at kunne være med her. Tak, Stig. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer tilbage igen meget snart. Welcome to my world. Won't you come on in?